Det var sgu da dejligt. Godt fat i godbiden. Gak. Du er dygtig. Du blev 90 her til juli. Så kan du 89. Så har man fået dig ret tidligt. Du kan passe på, ja. Du sætter meget tæt på, det ved du godt, ikke? Nej, men nu er hun ude kraftigt meget på i 18 og 80, hvis der er med, hvis du har brug for sokker, det er sådan noget. Ja, det var da fint. Det er jo sgu da tegn på, at der er et eller andet, der fungerer godt, og hun har det godt med at få de gode mad, ikke også? Altså, det er da fint. Nej, det gjorde Mette. Men hun nåede også rigsalemanget helt vildt. Det skov hun var bare i klaver. Der var ikke noget gammelt efter det. Det er dejligt.